Den hvide ninja. Han repræsenterer alt, hvad der er godt i verden. Medfølelse, forståelse, kærlighed, venlighed, anstændighed. Lyset. Han er sjov. Han er fjollet. Den sorte ninja. Han gemmer på hemmeligheder. Skjuler sig i skyggerne. Skuffelse og vrede. Og hans maske passer ham ikke. Den er børnestørrelse. De to er ikke fjender. Heller ikke modstandere. De er en del af hinanden. For uden ondskab kan man ikke forstå broderskab. Nogle gange går de i krig. Det er næsten ubeskriveligt i det øjeblik, for de mister forstanden, kæmper mod hinanden. Den hvide har trænet hårdt, men bliver det nok, har han evnen til at bruge det, han har lært. Nemmere sagt end gjort, som man siger. For den sorte er tiltrækkende. Den mørke side, den lette vej. Han er som ingen anden. Det han kan, det han gør muligt, er ikke til at sammenligne. Tiden er omme. Det er nu, det tæller. Lyset skinner igennem, men mørket fylder også meget. Det er en vigtig kamp. Hov, blev han lige sparket i løjene? Man skal aldrig give op, selv når ens 4-årige dreng lader til at have vundet. Knægten er god til at sparke. Han sparker røv. Han ved, hvad der skal til. Det gode besejrer altid det onde. Er det ikke sandt? Men måske handler det ikke om at vinde, men om at integrere. Kampen er slut, indtil den ikke er.